Halløj, så goddag, goddag og velkommen til Tube Tycoon, og vi fortsætter vores lille eventyr. Vi har 758 abonnenter, og jeg synes, det er bare helt utroligt. Det er et godt tal på fandme kort tid. Og det mener jeg faktisk, det er 16 dage, det er fandme meget kort tid for at få 758, synes jeg. Jeg ved ikke, jeg ved ikke, om jeg har ikke så meget erfaring med det jo. Ja. Okay, lad os komme videre. Okay, vi skal op til det der, og optage det der, og se om vi faktisk kan få vores gæld fuldstændig væk, fordi hold kæft, den er stor, den gæld efterhånden. $38. Jeg synes i hvert fald, den er stor. Okay, lad være med at tage den ud af kontekst. Jeg ved ikke lige, hvor jeg kom ind med den lige før. den kan virkelig misforstås. Den får jeg shit for i lang tid. Oh yeah, man! En lavede en. Ja, en anbefaler os. Godt. Vi har 1.171 på 17 dage. Fucking snyd. First. Mere action, mere eksplosion. Den samme. Shrek is love, Shrek is life. klik her til at læse mere. Lol. Okay. Okay. Hvorfor ikke? Ja, det er okay. Sjov, elsker mig. Nice. Jeg ved ikke, hvorfor han elsker mig, men... One love. Jeg har ikke noget der. Jeg prøvede at finde på noget. Gik ikke. Så awkward igen. Jeg synes, vi har de her awkward øjeblikke rimelig tit med den her serie her. Han kunne ikke finde noget interessant i filmen. Og hvad har vi her? Godt arbejde. Den her video er forvirrende. Jeg hader introen. Alle sammen det samme, vi har hørt. Okay. Bum. Oha, det holder op til alle videoer. Altså, det er den her stemmebånd her. Den på overarbejde i den her uge. Ja. Money in the bank. Money in the bank. Hvad har vi at sige? Den her var så sjov. Lol. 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 Den her var. Man, jeg tror vi... vi er gået rigtig til penge nu. Yes! Nice! Manner! Perfekt! Og det betyder faktisk, at vi kan måske begynde at få et nyt spil på vores fine liste. Og så kan det være, at vi kan rigtig begynde at hæve nogle penge hjem. Jeg ved godt, jeg snakker meget om penge i den her lille serie her. Og tro mig, det er ikke sådan, jeg gør i virkeligheden på YouTube. Ej, men seriøst, det er... der er bare ikke så mange andre mål, jeg kan gå efter. Og i dag i vores segment, bedste kommentar. Jeg elsker dine videoer. Tak skal du have. Mange tak. Og fra Bentley-Grenier. Den nye intro er epic. Tak skal du have. Bentley-Grenier. Og Maxis. Elsker Toby. Jeg har ingen anelse, hvad det er, Maxi mener. Men det må have været utrolig vigtigt, siden at Maxi vil dele det med os. Så tak, Maxi, for at dele det med os. Sæt pris på det. Og igen fra Ben Skrimmer. Den her film giver ikke nogen mening. Tak skal du have, Bechmir. Jeg forstår ikke, hvad du sagde, eller jeg forstår, hvad du sagde. Jeg kan ikke udtale dit navn. Men tro på det, at jeg vil ligesom tage det i mening. Og nu tager jeg den ud. Så, yes. Godt, den er i bunken nu. Så vent til du hører mere fra os. Bechmir. Og så selvfølgelig, for at afslutte det på en god note, Kimix siger,
dø dig selv, Pink. Nå nej. Selvfølgelig mener han, sagde han ikke det. Han sagde, farv dig selv, Pink. Åh, herre Kimmix. Åh, herre, sikke en gutte mand. Det var så det for bedste kommentar. Følg mig for at komme hen til næste segment af bedste kommentar. Det var hyggeligt at høre jeres meninger. Prøv at se episode 39, mand. På 23 dage, mand. Tro mig, I skal ikke uploade så tit der. Hvis nogen laver YouTube-video, lad være med at uploade så tit der. Jeg har set YouTube uploade 2 videoer. Så igen, jeg vil sige max 3 videoer, men 4 videoer, det er for meget. 3 videoer, det er ligesom et maksimum, når det kommer til YouTube. Og det er mere erfaring, jeg snakker fra her, at det er ligesom ikke smart at komme op på mere end 3. 3, det er ligesom slags maksimum. Og det er fordi, at folk begynder at føle, at du spammer. Så lad være med at gøre det. Folk vil faktisk unsubscribe dig, hvis det er. Jeg vil nok anbefale 2 som maksimum. Sådan også ligesom for at spare lidt på energien. Jeg kan ikke engang fucking optage eller lave film til 2 film per dag. Det er... Jeg ved, at det er rigtig hårdt. Det er lidt ekstremt. Bad luck, user bla bla bla, had din film. Damn you, go catch it. Damn you. Eller... Damn you, go catch it. Damn you. Ja, det er ødelægger en stemme for hver. Men det var det værd. Tomer, det var det værd. Og vi har $30. Nice. Money in the bank. Yay, der var en, der lige kunne lide min film. Yay. Eller en, der anbefalede videoen. Yay, også fedt. Okay, lad os finde noget nyt at optage. Tænker, at vi tager Super Beef Boy. Super Beef Boy, klart der. Den er lidt opløs. Åh, gud. Nice. Nogle referencer synes jeg er virkelig fede. Andre dem ved jeg så ikke engang selv, hvad jeg er. Så det kan være, at jeg bare ikke kan spille. Det kan være. Jeg ved ikke, hvad Saber er. For at være ærlig. Jeg har ingen anelse. Hard Gem, jeg tænker, at det er Hearthstone, vi snakker om der. For at være ærlig. Jeg ved godt, jeg er utrolig ærlig i dag. Damn you, go gadget. Der var en, der havde vores film. Jeg ved ikke, jeg havde lige lyst til at sige det. Eller... Damn you, CTSTG. min stemme bliver fuldstændig fucked up af det der. det er det værd. Record game. Nå, skal vi se, om det er ham. Multiplayer online. Multiplayer. World of Peacecraft er World of Warcraft, DayZ, Borderlands 2, Team Fortress 2, Counter-Strike, Global Offense, tænker jeg, at det er. World of Trunks, eller World of Tanks, og Battlefield 4, Battleland. Jeg tænker, Battlefield, den tager vi. Den tager vi fandme. Det gør vi nemlig. Det gør vi. Jeg burde også tage noget Battlefield og optage. Det er faktisk været rimelig awesome. Så skulle vi lave en aftale, vi optager sådan noget der. I hvert fald et eller andet skydespil. Multiplayer. Et eller andet multiplayer. Jeg tænker, lidt anderledes end normalt. Måske også lidt mere interessant for jer. Jeg ved ikke, det tænker måske, det bliver interessant. Jeg har nogen idéer. No. Jeg venter bare på et tallende. Nå, okay, det var en anden besked. Det er faktisk bare, jeg ved, I har nok set mig trykke fra den her besked måske et par gange eller et eller andet. Helt taget så handler det bare om, at det er et fri spil det her, men de vil jo gerne have donationer, så de ligesom kan blive ved med at lave spil. Og hvis man selv finder spil underholdende, så vil jeg i hvert fald sige, at man skal i hvert fald bare lige kigge på det. Jeg skal også have kigget på det på et tidspunkt, jeg er ligesom nødt til at vente på min lønningsdag, SU's dag. Rettet sagt sidst på måneden, når jeg har fået tjent penge. Altså, I ved... SU-studerende. Yes, ja, vi hopper videre. Det venter man det der. Så lad os optage noget mere. Battlefield.
Jeg vil så også afslutte den her video, så jeg håber, I fandt den her video underholdende alle sammen, og kan I